Så ser vi, hvordan det går. Ja, jeg hedder Henrik Bak. Jeg er egentlig landmand. Jeg vil starte et helt andet sted, end jeg synes, flere har gjort her. Det er, at I kender allerede situationen. I kender sikkert alle sammen situationen for Vestas. En hæderskronet virksomhed, der startede ikke ret langt herfra i en garage. Vestas, om ikke lukker, så udflytter de hvad deres produktion nu her. I Kina findes der 300 virksomheder, der laver det samme, altså nogle komponenter til vindmøller. Der er 10 af de her virksomheder, de kan lave, de har større backbone, end Vestas har, en større produktionskapacitet, end Vestas de har. Det er et spørgsmål om tiden, når de kommer ind. Hvorfor sker det? Det er fordi, der ikke sker nogen udvikling. Inden for vindmølleindustrien sker der ingen udvikling. Det er det samme og det samme, og det kan kopieres, og det kører på fuld fart nu. Vestas er på vej ud. Sælg jeres aktier. Det er et rigtig godt råd. Hvad vil så sige med det? Jo, Nikita Nergård, han sagde som den eneste her, der er brug for noget forskning. Jeg vil så gå videre til at sige, at der er også brug for et hjemmemarked. Jeg synes, det er smukt, at man vil bære alle de gode intentioner ud, og så starte i Nordafrika og få dem til at dyrke og alt det der, at man kan få meget mindre, meget mere ud af en mindre indsats og alt det der. Men hvis ikke I bevarer et stærkt hjemmemarked, så kommer vi aldrig nogensinde til at have noget mere at bære ud. Det skal vi så altså huske på hver eneste gang, vi snakker om, at naturen skal have det bedre, for det skal den selvfølgelig, det skal være bæredygtigt. Vi har alle vores interesser. Rikke skal sige noget, som handler om naturen, for så kan hun ikke proppe noget i munden på fuglen derhjemme, fordi hun skal også tjene til løn, og gør hun ikke det ordentligt, så ryger hun ud ved næste selektion. Sådan har vi alle sammen. Vi skal gøre det bæredygtigt, men vi skal også gøre det sådan, så der er fasong i tingene. Jeg kan nævne et eksempel fra min egen hverdag. Nu lever jeg at dyrke energipil og poppel. Vi havde udvidet kontrol nu her. Jeg kan snart huske, hvad det hedder. Det er anden gang på 3 år. De kan ikke forstå, at sådan som os, vi bruger ikke ret meget pesticider, vi bruger ikke ret meget gødskning. Faktisk er 90% af vores areal usprøjtet. De fandt ikke noget igen. Det kan ikke, at de forstå, fordi vi bruger jo ikke noget, så vi må jo gemme det et sted. Men der var brugt 120 timer på vores ejendom. De var der i 3 timer og kiggede os efter i kortene. Så var der brugt 120 timer på at tjekke os. Lad nu ikke afspore det her. Vi er nødt til at satse på at skulle have et hjemmemarked. Uden at der bliver lavet en ny hvedesort, sådan så at det nærgår kan lave noget nyt mel og nogle nye kornsorter. Så kan vi ikke bære den viden ud. Og så er det vigtigt, når der er sådan en stor forsamling akademisk afgås her, at I tager det med, at hvis ikke der bliver skabt nogle gode rammebetingelser, og det starter altså ved landmændene, der var til stede nede ved den store sal her i morges. Derude skal man kunne mærke, at man vil os, og ikke man kun vil være imod os. Det er utrolig vigtigt. Man kan få en landmand til at gå langt. Prøv at se, vi hørte 30.000 kroner havde en planteavler tjent her over de sidste år om året. Ikke? Det er der ikke nogen af jer, der gør. Jo, om måneden. Netto. Ikke? Der er betydelige ressourcer, men husk på alt, hvad I går og laver. Skab et ordentligt hjemmemarked, så kan vi lave eksport. Og nu skal jeg nok gøre det kort til sidst, men jeg bruger rigtig meget af min tid i de tidlige Østlande, hvor jeg kører rundt og kigger på nogle landmænd, der derovre vil dyrke noget pil og sådan noget. Og jeg kan bare love jer for, Rikke, tag med derovre en gang. Du tror, det er løgn. Det er, du kan have 30.000 ansat derovre til at tjekke deres vandløb. Det er helt vildt, hvad de bare kører ud. Vi gør det rigtig godt herhjemme. Der har ikke sagt, at vi skal gøre det bedre. Men husk nu hjemmemarkedet, for uden hjemmemarked ingen eksport. Og kig nu bare efter med Vestas. Ja, tak. Er der nogen, der føler sig kaldet til at kommentere på det indlæg? Rikke og så Tommy. Nå, men jeg vil bare lige sige, at jeg går totalt ind for dansk landbrug. Fuldstændig. Det skal der ikke være nogen tvivl om overhovedet. Jeg har selv været landbrugskonsulent, før jeg kom i Naturfredningsforeningen, og det er kun et spørgsmål om at finde balancen mellem det hele, og det er du jo også selv inde på. Så ingen problemer herfra overhovedet. Og jeg synes heller ikke, jeg har sagt noget i dag i hvert tilfælde, som kan pege i en anden retning. Jamen, jeg vil også give ros til Nick for den der med, altså at ressourcer til konsulentnettet, vidensgenerering og så videre, frem for til kun papirflytning. Der er nok også brug for papirflytning for at dokumentere det. Det er en vigtig pointe. Men så også det med miljøteknologierne, du siger, der var blevet sagt, også det forlag for fremtidsforskeren her i formiddag, at enten så skal man være first mover, så kan man tjene penge på det, eller også så skal man vente til, at alle har opfundet det hele, så skal man implementere det til sidst, når det er blevet billigt. Og der mener jeg, og det er også en kommentar til dig, Anders, jeg mener, at vi skal være first mover i Danmark. Det er det, vi skal leve af. Og det kræver lige præcis, at vi har vidensgenerering, der er i verdensklasse.
Altså inden vi falder på røven over kineserne, så den der kvælstoffigur, jeg viste før, halvdelen af det kvælstof, det bliver brugt i Kina. Og selvom de er mange, så er de altså heller ikke flere. Så der er i hvert fald plads til at lære noget af danskerne. Hvad? Nej, de er ikke 50%. Det er noget. Ja, Jens Christian Olsen fra Landbrugs Kartoffelfond i Vandel, en af de få forædlere, der er til stede her i salen. Punkt 1, GMO-debatten. Jeg vil meget stærkt advare imod at betragte GMO-debat som én debat. Evaluere den case by case. Det er rigtig vigtigt, og det bliver rigtig vigtigt fremover. Meget vigtigt. Der findes faktisk eksempler på andet end BT og Roundup-resistens. I EU ligger der nu en ansøgning på kartofler, hvor man via GMO har taget resistens imod skimmel, kartoffelskimmel, fra en vildart, og via GMO-teknikken overført den til den dyrkede kartoffel. Den ansøgning ligger der nu, og det er fordi, de tror på det. Det er BASF, der står bag det, men det er fordi, de tror på det, de vil fremad med det. Det er et eksempel på, hvordan GMO måske kan blive brugt. Og hvis den kommer igennem og sådan noget, så tror jeg nok, blandt andet økologerne seriøst skal overveje med sig selv om deres tankegang i forhold til GMO. Og hvis resistensen i øvrigt holder. Men sideløbende med det, er der i Holland en forskning via traditionel vis at lave tilsvarende og prøve at overføre de her gener. Men det tager bare lang tid. Det kan tage sådan noget som 20 år eller 4-5 generationer i kartoffelforædlingen. Det var det ene. Punkt 2. Kartofler er faktisk nok den tredje største afgrøde i verden. Og selvom den nogle gange bliver skældt ud, som at sige, ah, skal vi nu til at leve af kartofler, så er det alligevel mange, der gør det. Og jeg vil gerne citere Pamela Andersson, som er formand eller præsident for SIP i Peru, som er kartoffelinstituttet. Hun siger, kartofler bliver en del af fødevareproduktionen i den tredje verden, siger hun. Den er mere vandeffektiv. Den kan supplere det meste af den energi og de vitaminer, man har brug til den daglige føde. Og ikke mindst, den er ikke udsat for spekulation i fødevarepriserne. Det vil sige, at de kan via dyrke kartoflerne, sørge for deres lokale husholdning, holde gang i den lokale handel, og den areal, der til års, kan de så bruge til eksportvarer, såsom ris eller korn eller sådan noget. Det er altså en mulighed, der ligger. Det vi har brug for, det er faktisk, at give dig ret, Andreas, ude derude, hvor vi virkelig har de store udbyttepotentialer, det er de marginale jorder. Der har vi brug for forskning, der siger, hvordan kan vi dyrke salttolerant, hvordan kan vi udnytte de mineraler, der er, og så lige. Det er noget, vi har muligheder om. Det var det, jeg vil sige nu. Kom. Nu er tiden også ved at løbe. Jeg vil gerne spørge panelet om deres holdning til GMO og dyrkning af genmodificerede afgrøder. Det er fordi, at jeg er både landmand og biolog, og jeg synes, det er mærkeligt, at vi har en så tilbageholdende holdning og nærmest forkvaklet holdning til gensplejsning og GMO her i Danmark og i Europa i det hele taget. Hvor det er, vi kan se, at det buller frem i hele resten af verden. Nu har vi snakket meget om at gøre planterne resistent og andre måder, måske mere yderige. Men vi har noget helt andet, der hedder functional food. Og nu kender jeg selv til den gyldne ris. Der har man implanteret, det er en schweizisk forsker, 7 gener og gjort den mere A-vitaminrig og jernrig. Og det er selvfølgelig for at ernære en meget større del af verden, som spiser ris som hovedret dag ud, dag ind, 3 gange om dagen. Hvor det så er, at de bliver fejlernæret, fordi de ikke får jern og A-vitamin nok. Og så er det jo selvfølgelig oplagt at gøre sådan en risplante mere ernæringsrig. Det jeg vil sige, det er sådan set, hvorfor kan vi ikke lave nogle fødevarer herhjemme, som kan være mere ernæringsrige, og på den måde også acceptabel over for forbrugerne? Det har ikke noget med sprøjtemidler at gøre, det har ikke noget med resistens at gøre, det har noget med fødevarekvalitet at gøre. Og jeg synes, vi har været inde på en debat her om hvad vi skal bruge gensplejsningen til. Det har alle andre dele af verden fundet ud af i forvejen. Jeg synes, vi skulle tage og hvad skal man sige, debattere det frit og åbent herhjemme. Og derfor så vil jeg gerne spørge hele panelet, hvad deres holdning er til at bruge genmodifikation i forskellige former for dyrkning af fødevarer til folk og dyr. Og gøre det relativt kort, hvad jeg siger. Jamen, jeg springer lige ud i det som økologisk mand, men der er jeg virkelig med at gøre det kort, men
Men vi har jo hidtil sagt, at vi vil gerne anvende et forsigtighedsprincip på det der genplejelseafgrøder for. Altså, vi kan jo sige med hensyn til sprøjtemidler, der har vi hældt nogle rigtig dårlige ting ud gennem tiderne, og det er så dejligt herhjemme, vi kan vente den for 50, måske 100 år, så er vi af med det, så er hele lortet vasket ud, og vi har fået det gennem vandhanen og drukket det. Men hvis vi får sat et eller andet gensplejseorganisme ud, som vi ikke har kontrol over, det kommer vi jo aldrig af med. Altså, det er jo, så snakker vi 1000 år eller 10.000 år, vi skal slå rundt på det der. Så jeg synes, man skal være rigtig forsigtig. Så kan det være svært, når vi snakker mad til milliarder, der kan altid komme en eller anden med et eller andet helt fantastisk. En skimmelfri kartoffel der, det kunne fandme være dejligt. Men hvis vi går ind og kigger på den danske produktion, eller på de danske forbrugere, så synes jeg, så kan man jo spørge rundt, hvor mange kunne godt tænke sig nogle gensplejse fødevarer at spise lige nu? Jamen, der vil der nok være en enkelt, der har arbejdet med det forskningsmæssigt, som tænker, jamen, så æder jeg sgu lorte også. Men der er jo ikke nogen, der sidder og tænker, det vil vi gerne. Vi vil gerne spare 10 øre, og så have noget, så kan vi også spare den der vitaminpille, som nu fandt de alligevel ud af, at man ikke skulle spise vitaminpiller, fordi at vi har jo i Danmark rigtig god mulighed for at få noget sund mad, hvis vi ellers kører lidt grøntsager imellem. Så jeg mener ikke, at det i Danmark er løsningen. Og, ja. Ganske hurtigt. Altså, man kan sagtens forestille sig gensplejsede planter, organismer, alt muligt, som kan være interessant i fremtiden. Men når det gælder diskussionen i dag, så mener jeg, at den i hvert fald pt. Er fuldstændig irrelevant. Vi har her i Danmark en fuldstændig vidunderlig evne til at blande teknik og politik sammen, sådan at man kan fandme ikke rigtig finde ud af, hvad der er hovedet og hale på det. Og jeg vil sige, at derfor så vil jeg sige, at det er problematisk. Jamen, jeg vil gerne sige, at man kan godt lave ernæringsrigtig kost uden GMO. For eksempel de ris der, hvis man bare lader være med at tage skallen af risen og spise brun ris, så var der A-vitamin nok i, den ligger i skallen. Så er det ikke rigtigt? Jeg kender ikke det. Undskyld. Det er bare sådan, jeg har læst det engang. Det kan vi snakke om. Men det, jeg mener, jeg vil give ret i, på den anden side, så er det jo en teknologi som noget andet, så den skal evalueres som teknologi, den skal ikke evalueres som politik, som Nick han siger. Og så vil jeg sige igen det der, hvis man skal designe, nu kommer jeg så ind på designer, food igen, så vil jeg måske sige, at det er nemmere at starte med at designe fødevarene, hvis man laver næringsrigtig fødevare i forarbejdningsledet, i stedet for ude i det, vi dyrker i naturen. Der tror jeg, at man skal hylde, hvad hedder det mere, forsigtighedsprincippet, hvorimod, at hvis vi skal være first mover på GMO, så tror jeg som sagt, at det er nemmere at gøre det i forarbejdningsledet. Men det er så min umiddelbare indspark. Om jeg har ret eller ej, det kan vi diskutere bagefter i pausen.